kinesisk inspireret grøntsagstærter. Normalt laves de her med en fars indeni, men jeg har valgt at lave en version her bare med grøntsager. Det minder lidt om store dumplings, og de smager bare så godt. Det første jeg forklarer, det er alle mine grøntsager. Så svampe, de bliver skåret godt ud. Lad være med at have for store stykker af de her grøntsager. Klarer jeg løg. Forårsløg. Spidskål. Hvidløg. Du kan også vælge at presse det, i stedet for at hakke det. Og så river jeg nogle gulerødder, og det er bare at komme det hele op i en stor gryde, sammen med en smule olie. Og så lad os bare stege, indtil alle grøntsagerne bliver bløde. Og stege godt, indtil al den her væske, de her grøntsager, de afgiver, den er væk i bunden. De skal endelig ikke tage farve, så pas på varmen i gryden. Så får jeg tilføjet min sovs bestående af Maggi-arome, brun farin, oystersovs og fiskesovs. Og når det er rørt godt i, så rører jeg majsstivelse med lidt vand og tilføjer i, så man har en lidt tykkere sovs i bunden, og så fyldet det ikke er alt for vådt. Lige giv det et par minutter i gryden, og herefter stille fyldet på køl. Imens er det tid til at forlade min dej. Det er hvedemel, lunken vand og salt, der æltes rigtig godt sammen. Først så rører jeg det bare lige i skålen, og så herefter tager det ud på bordet, og dejen må så godt være lidt klistret. Pak den herefter ind i film og lad dejen hvile i cirka 15 minutter. Når de 15 minutter er gået, så tilføj en lille smule mel på bordet og ovenpå. Hvis din dej er mere klistret end det her, så kan du selvfølgelig sagtens lige tilføje lidt ekstra mel. Men fordel dejen op i 16 portioner og så rulle dem alle sammen til små kugler. Og så opbevarer dem under et fugtigt viskestykke, så dejen den ikke tør ud. Når de alle sammen er rullet, så er det tid til at få rullet de her små kugler helt flade, så der kan komme masser af fyld inden i. Jeg kommer en god spiseske af mit fyld ind i midten, og så er det altså bare at samle dejen ind over fyldet, så ligesom laver de her små folder. Det vigtigste er bare, at fyldet det er lukket helt indeni, og der ikke er nogen huller nogen steder. Så få dem foldet godt, og så snart alt dejen den er samlet og fyldet indeni, så giv den lige et par tryk, så den her lille tærte den bliver lidt fladere og fylder lidt mere. Imens du folder dem alle sammen, så opbevar dem under et fugtigt viskestykke, så dejen ikke tør ud. Når I skal tilberedes medium varme på en pande med olie, og så have gerne et skærebræt eller låg over panden, så de samtidig damper, når de steger heri. De skal endelig have god farve på begge sider. Og det er så vigtigt, at dejen også bliver tilberedt, så pas endelig på varmen. Det er vigtigt, at de når at blive stegt længe nok til, at dejen den bliver færdig.